Jeg skal være klar. Vi har en vigtig, vigtig, vigtig person i dag. Vi har stjerneadvokaten! Mand med slut! Den første, jeg ville ringe til, hvis jeg var juridiske problemer. Shabab, man, velkommen til, velkommen til. Ja, tak, tak. <laughs> har du, velkommen jeg, til, har du, jeg, har du fået sådan en intro før, Erbil? Nej, det har jeg godt nok ikke. Det er, ja, jeg er helt overvældet, faktisk. Så må du have ja, kommet ind til Ja, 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 lige præcis. Erbil, det som jeg altid plejer at sige, det er, mm. at der er mange derude, der kan genkende dig. Vi ved godt, hvem du er. Men til de mennesker, der ikke rigtig ved, hvem er ham her, den seje gut med jakke, sætter slips. Hvem ja. er Apple, så. Jamen Erbil, han er jo forsvarsadvokat, og jeg vil sige, inkarneret forsvarsadvokat. Det er, de, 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 jeg tror, at det, det var dengang, man var ung. ikke da jeg spillede fodbold i Brøndshøj Boldklub, det eneste, jeg tænkte på om morgenen, det var, det var en bold. Og det sidste, jeg tænkte på, det var også en bold. Og det, jeg tænkte på midt imellem, det var også en fodbold. <laughs> så, det, så når man kom hjem, så jeg havde altid en fodbold, som jeg gik rundt med, altså fra mit værelse til køkkenet, eller værelse til, det var hele tiden en fodbold, det, var sådan, det optog meget. Uh, og i dag, uh, der, er det, der er det strafferet. Altså fra jeg står op til jeg går i seng, og, og jeg går fra køkkenet til stuen, så tænker jeg meget inden for, for mit område, min sager og, mi og strafferetten. Mm. Det interesserer mig altså ufattelig meget. Ikke? Okay. Det er jeg meget glad for. Så du har en interesse for det, det er ikke bare fordi det er dit arbejde, eller ja. det det, der gør, at der kommer penge på bordet? Nej, nej, overhovedet ikke. Altså, jeg, øh, jeg, jeg tror, jeg kniber mig selv i armen over for at få penge for det arbejde, jeg laver. Okay, jeg lidt, ja. familie er lidt ligesom en fodboldspiller, ikke? Altså, du ved, triller rundt med en bold, og så får man nogle penge øh, via det, ikke? Ja. Og det er lidt det samme her. Jeg, jeg altså, det, jeg, jeg altså, der er et større og højere formål med mit arbejde. H hvor? For mit vedkommende, ikke? Hvor kommer du fra? Er det Nu synes du bredt så, jeg, ja. så må, er, er du vokset op i Tingbjerg? Eller? Jeg er vokset op i Tingbjerg, Ja, okay. ja, ja, ja. Hvordan har en opvækst været der? Jamen, jeg kom til Danmark, der da var seks år. Jeg, ja. jeg født i Tyrkiet og har kurdisk baggrund, og så øh, min far han var her og politisk flygtning, så jeg kom til Danmark og, og boede i Tænkbjerg fra dag 1. Og så har jeg så boet der i 17-18 år, og okay. jeg gik på Tænkbjerg skole, og altså, så min, man kan sige, min barndom og ungdom, det, er, det har været i Tingbjerg. Okay. Ja. Ja. Og Erbil, altså grunden til, at vi har inviteret dig ind i studiet i dag, jo, det er jo ikke, fordi du bare er en ganske almindelig forsvarsadvokat. Altså, du er en af de mere prominente navne derude i Danmark, og du har haft nogle vilde sager, som er mega interessant at høre. Men til det, så vil jeg så også gerne høre, hvornår var det så, at du fik uh, ideen om at, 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 komme ind i den her branche her? Er det fra Tingberg, eller hvor, hvor kom det fra? Var, <laughs> var du på en dommer en dag, og tænkte, hey, ham skal jeg sagsøge? <laughs> jeg tænkte, de der irriterende politibetjener, den, skulle jeg have ned, ned, med nakken. Ned ved roden, var. Ja. <laughs> ja, ned ved roden, ja. Jeg tænker nej. Jeg tror bare, at altså det, det var faktisk ikke noget, jeg tænkte over. for mig, altså at, at, fra jeg var lille, der jeg altid skulle være læge. Det var sådan, okay. det, jeg, altid er læge. Men helt politiker. Altså det var sådan, jeg har altid. Okay. Der du også, at... ja, ja, okay. Altså, Politik. Altså min far, han er, han var politisk aktiv italien, okay. i Tyrkiet, så, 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 så det har bare optaget mig rigtig meget. Så jura, Det var faktisk det sidste, nærmest det sidste, jeg havde Ikke? Okay. Men øh, med tiden så gik det hen og blev mere og mere aktuelt og jeg, jeg kunne se nogle uretfærdigheder også fra Tingbjerg den måde som de unge blev behandlet på ikke mig personligt men mm. men øh, de dem, rødderne, hvis man kan sige det på den måde ikke at mm. de blev så jeg tror at hele det der med uretfærdighed og lighed og og, og kæmpe for den lille mand og så videre. Okay, og det er selvfølgelig stemme. noget der kommer fra ens baggrund ikke? både fra mine forældre men også at jeg jeg har boet i Tingbjerg og oplevet eller set og, og hørt en masse uretfærdigheder, folk er blevet udsat for. Er der så altid forsvarsadvokat, eller tænkte du, altså var det lige præcis det, fordi man kunne også anklage og du ting. tænke, ja, ja, det er rigtigt. Men da jeg startede med at være advokat, eller fuldmægtig advokatfuldmægtig, så havde jeg faktisk alt andet end straffesager. Ja, det var udlændingsret, erhvervsret, skatteret, alt muligt mærkeligt, som jeg tænkte, det der, det, det passer slet ikke til mig. Altså jeg, jeg er faktisk okay. ikke særlig god, og jeg har altid haft sådan, hvis jeg går ind i noget, så skal jeg helst være den bedste. For, mm. Det, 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 det der ligesom er det, der er motivationsfaktor for mig Så i og med, at jeg ikke var særlig god til de der ting Og, og det, jeg havde det sådan Du kan lige så godt vælge ham der Det er i stedet for at vælge mig uh, så, så jeg prøvede lidt forskelligt Og så var det nærmest uh, uh, Altså sidste mulighed Fordi jeg havde opbrugt min Hvad kan man sige Min troværdighed og min kvote For hvor mange gange jeg kunne skifte job Okay uh, Altså det, det fra jeg blev øh, jurist i 2005 til at jeg blev strafferetsadvokat i løbet af de fem år, der har skiftet job 5-6 gange. Okay, og hvad var det? Var det bare fordi, du, var, du vidste ikke, hvad din interesse er, rigtig lå i? Ja, eller jeg var ikke så god til det. Altså, jeg følte ikke, at du ved, sådan, jeg, det interesserede mig ikke rigtigt, og det, jeg tænkte, okay, nu prøver jeg strafferetten, det er sidste mulighed. Altså, det, mm. Min CV var jo fuldstændig øh, sli, slidt op, ikke? Ja. Jeg tænkte, der er ikke nogen, der vil have mig. Øh, så så det var, jeg tænkte, okay, måske skal jeg bare ikke være advokat. Jeg blev mm. så advokat i 2008, ikke? og så tænkte jeg, så jeg prøvede lidt forskelligt, og så tænkte jeg, måske skulle jeg bare ikke være advokat og bare være jurist, eller lave alt muligt. Du kan jo bruge jurauddannelse rigtig meget. Det og, klar. Det, øh, og da jeg så kom ind i strafferetten, der tænkte jeg, okay, nu gør den en forskel, om du vælger mig eller ham. Okay. Der kunne jeg godt fornemme, at det her det, det er noget, jeg brænder for, og det er noget, jeg, jeg er god til. Ikke? Ja, så jeg blev nødt til at spørge, fordi at når du som forsvarsadvokat kommer ind til en retssag, mm. er det lidt ligesom at være fodboldspiller? Har man den der mentalitet, okay, nu er jeg på, og nu skal jeg vinde det her, den her kamp? Ja, ja, ja. Altså, gør man det? Ja, det? Ja, det gør jeg i hvert fald ikke. Altså, det er, når jeg går ind i kampen, så går jeg i krig. Altså, det her, det er slagmarken. Det er her øh, strategi og taktik og... Øh og, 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 tingene, og, det, og, det går hurtigt, ikke? Altså, det, det, er lidt som fodbold, der kommer en bold, og du skal hurtigt på et splitsekund tænke dig om, i forhold til, om du skal gå til højre eller mm. venstre, øh, eller lige lave det trick, eller finde det, eller skyde på en bestemt måde, ikke? Og det, er det var det samme i retten. Det er, at du skal, altså, du, du skal ja, kunne jureren du skal kunne de menneskelige aspekter, du skal forstå øh, hele atmosfæren og regelsættet i retten, sådan så, at du i løbet af et splitsekund kan træffe forhåbentlig en rigtig beslutning. Ikke? Okay. Okay. Så, og det synes jeg, den der psykologi og det der med at træffe en beslutning på ganske kort tid i forhold til at tegne et billede af noget bestemt, som klienten har en interesse i, det synes jeg er, er ret fascinerende. Fordi at, altså, der er en ting, selve arbejdet, men der er så mange ting ud over det jo også. Der er det her med, at... Øh, man har en relation til sin klients familie, der er nogle andre parametre, der er hele det her med at kunne håndtere pressen, mm. som i virkeligheden, altså hvad jeg forstår, ikke burde være en del af det arbejde, som du udøver, men det har alligevel en væsentlig rolle. Mm. Øh, altså hvad, hvad bliver man først og fremmest, når man stiller det her spørgsmål? Bliver man trænet op til det? pressehåndtering? Uh, nej, nej, overhovedet ikke. Altså okay. der er ikke noget presse træning eller håndtering. Det, det, ikke, det, det lærer man på ingen måde på, på studiet. Så det er bare noget, du hopper hoppet ud i. Nu har du været meget presset, jo, men ja, ja, ja. Ja, jeg har bare hoppet ud i det <laughs> Jeg ved ikke, om jeg er druknet, eller om jeg, jeg, eller om jeg overlever det, men, men, men jeg tror også bare, det kommer med tiden. Ikke? Altså, man lærer mm. mere og mere. Ligesom de første gange, jeg var i retten, der var jeg jo heller ikke, hvad kan man sige, der, det, det var du jo heller ikke trænet til i starten. Du kender reglerne, og du ved hvordan, men der er jo, der er jo en helt speciel psykologi som du først bliver fortrolig med, når du har haft et vist antal sager har en vis erfaring osv. Og, og det er lidt det samme med, med pressen. Altså jeg tror, jeg har været på dyb vand de første gange, jeg har været i pressen, men, men, men med tiden, så vender man sig til det. Og som du siger, når man har haft en del øh, sager, som har været meget presseomtalt, så øh, så, så kommer det altså selv. Mm. Nu, har du, nu er du en person, som har... Du, du Altså jeg vil kalde dig nærmest en stjerneadvokat. Jeg føler nærmest, hvilken... jeg kigger til højre eller venstre, så er du altid involveret i de store sager i hvert fald. Hvor, altså hvordan er det blevet en ting for dig? At du at du, mange af de her store, profil, ja, store profilsager, eller hvad man kan kalde det, at du mm. har, har været involveret i det. Hvordan er du blevet ja, til den type advokat? Øh, det er et godt spørgsmål. Jeg tror, altså, øh, det er jo folk, der skal vælge en. Ja. Øh, så, så de skal jo ret henvendes til mig, før jeg kan indtræde i sagen. Øh, men, men for at det kan lykkes, skal man sige, så er der jo nogle ringe i vandet, der skal sprede sig. Ikke? Altså, den ene fører den anden sag med sig. Altså, hvis man gør det godt i en sag, så er det jo noget, der rygtes. Og gør man det, det dårligt, så er det også noget, der ryktes. Altså, så på den måde, så er det jo vigtigt, den måde, man håndterer klienter på, man håndterer sagerne på, håndterer relationen, både i forhold til klient, pårørende, dommer, mm. anklager osv. Så, så, så hele det der spil, der kører, øh, det skal man kunne mestre på en eller anden måde. Og, de, og så, så jeg tænker, det må være det. Okay, så lad mig spørge sådan her. Hvilken sag er kommet ved dit bord, hvor du har okay, wow, så jeg og skal bearbejde den her sag. Har der været en sag, hvor du bare tænker, okay, shit, man, det, mm. det er mig, der står for den? Ja, ja. Det, ja. Der har været en del sager, vil jeg sige. Mm. Og det er stort set alle sager. Altså, fordi, altså både store, store og små sager er jo, hvor man tænker, okay, man kniber sig selv i armen og tænker, okay, du efterlader dit liv i mine hænder. Altså at du giver altså, din, din skæbne, ja. den kan jeg være med til at definere og bestemme, uanset om det er en stor eller en lille sag. Jeg havde faktisk lige inden jeg kom i studiet, der var der en, der ringede og sagde, at han var blevet øh, tiltalt for bedrageri for ja. 2.500 kroner. Okay. Så siger 2.500 kroner. Så siger han, vil, øh, det er måske en lille sag for dig, men for mig er det en kæmpe sag. Ja. Right? Ja. Og så siger jeg, Jamen, 100 jeg er helt med på det. Ja, jeg vil rigtig gerne hjælpe dig, ingen mm. tvivl Altså, så, så det er bare for at sige, at man skal også have respekt for, ja. at 2.500, hvis, nu fortalte de mig, at I går på, I studerer på universitetet og så videre, ja. ikke? Altså sådan en plet på jeres straffertest for et eller andet bedrageri for 2.500 øh, kroner. Det vil ødelægge jeres karriere, jeres uddannelsesmuligheder fuldstændig. Mm. Fuldstændig. For jer ja, vil det betyde afsindig meget. Ikke? Så, så derfor er. har jeg en forpligt til også at tage stor, små sager meget, meget alvorligt. Så på den måde kan man sige, jeg kniber mig selv i armen hver gang, der er en, der synes, at det er værdigt til at tage deres sag. Men når det så er sagt, for at svare på, øh, sådan, er det en sag, jeg har fået, Agne, ikke? som du sagde. Øh, det er klart, Agnes Samsamsagen, mm. som har været... Ja, ja, ekstremt meget medieomtalt. Det er jo klart, det er jo en af de sager, hvor der er rigtig meget på spil. Det er et justismord begået mod en person, og det udstiller hele det politiske et etablissement, øh, og det, der foregår i kulisserne, og det, der fuldstændig ryster reststaten med Lars Finsen og trådet mm. til den og muligvis en undersøgelseskommission, samt som kommer på alle slipper. Uh, han er, han, han, er det, der er en dag i hvert fald, hvor han øh, rydder fuldstændig sindefladen i forhold til valgkampen hvor og så, videre, ikke? Så, ja, så, der, så, så er der rigtig meget. meget, det er fyldt rigtig, rigtig meget. Uh, uh, altså den sag, det, det er klart, at det, det er jo på et niveau og en liga hvor man tænker, okay, hold da op, fik, altså, er det mig, der skal køre den sag? Ikke? Ja. Fordi man finder også ud af alvoren, altså når man får en sag ind, så tænker man ikke på den som en stor eller en lille sag, men det er også omgivelserne, der gør en opmærksom på, mm. at det her, der er nogle større øh, principielle og værdimæssige øh, og grundlæggende retsstatslige principper på spil. Okay. Så, så den sag... Den, vil du det, sige, hvad den mest medieomtalte sag, du har været med på at sige? Ja, det vil jeg nok mene umiddelbart. Det, vil okay. jeg, altså, det, det, er ikke bare, hvad jeg har haft, men, men, men det er jo formentlig en af de mest omtalte talte retssager nogensinde i dansk retshistorie. Okay. Mm. For han er jo i hvert fald hvad, hvad ved, bekendt, så har været meget utilfreds med afgørelsen og alle de her ting. Hvad, altså, hvad tror du, det har resulteret? Hvor, hvorfor har det været på den måde? Der, der har været nogle beviser på, at der har været sådan mm. en PT's indblanding og øh, FI, tror jeg, der hedder, ja, mm, mm. alle de her ting. Hvad, hvad tror, du, hvor, hvorfor har det været på den måde med det resultat? Tænker du på i retten, eller i forhold til, hvordan det er håndteret? Mm. Øh, fordi, fordi, i forhold til, hvordan det er håndteret osv., ja. det, altså der, der oha, det er, øh, det, så skal vi til Rusland, eller til Irak, ja. eller Tyrkiet, for at spørge, hvorfor, <laughs> hvordan, hvordan det kan være, at man, man håndterer sager på den måde. Ikke? Fordi det er sådan, det er mellemøstlige tilstande eller afrikanske tilstande, jeg ved ikke. Altså det, det, det er helt, det er helt galt Mathias, i forhold til en dansk virkelighed, for at sige det mm. som det er. Altså der, der for mig at se så går der politik i den. Altså okay. der er nogen i, øh, i baggrunden, ikke, som, som har derfor, vist. det ikke vil anerkende deres fejl, tænker du? Det ja, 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 der sker et eller andet mærkeligt. Der sker et eller andet mærkeligt. Vi ved det ikke på nuværende tidspunkt. På nuværende mm. tidspunkt er det stadig meget frisk, øh, men, men tro mig, om 5-10 år? så kommer sandheden frem om samsammen, og hvem gjorde hvad, på et på hvilket tidspunkt der kommer formentlig en undersøgelseskommission, og den her regering, den falder, den kan ikke blive ved med at stå, mm. og den sag kommer til at poppe op med jævne mellemrum. Så jeg tror helt sikkert, at vi kommer til at få en eller anden sandhed omkring det der. Hvad med det juridiske? Er der mere at gøre i, i forhold til... Ja, altså nu skal den i højst ret, okay. altså Der kommer en afgørelse i landsretten, så nu skal den i, i højst så må vi se, hvad højst siger. Men, men uanset hvad, altså selv hvis højesteret måtte give medhold i, i forhold til, at han var agent, og så videre, ikke, så skal den så til Spanien, og så skal den genoptages, og kan den genoptages, kan den ikke genoptages, og hvis den bliver genoptaget, vinder han sagen, og hvad er udsigterne til, mm. at han skal slæbes igennem en sag, retssag øh, over 5-10 år, og så videre, og hvis man så får medhold, kan han så også få erstatning, og, altså, okay. det der er nogen der skal tage ansvar, ja. der er nogen i det her system der skal tage et ansvar, ikke, og det er det vi venter på. Men er det ikke vildt at tænke, fordi jeg har, altså mig bevidst så har du jo haft møder med både PT og FE? Nej, og sådan ikke mig, noget. ikke mig. Var du ikke til stede? en tidligere advokat. Okay. okay. En tidligere advokat har haft 13 møder med, <gøk> med FE og PT. Okay, okay. Ja, ja. Nej, jeg, jeg tror du var dig. Nej. Men nej. mit spørgsmål er stadig gældende. Mm. Du ved sikkert noget, som vi i resten af befolkningen ikke ved. Mm. <laughs> Er det ikke svært at holde sådan en hemmelighed til sig? Altså, nu ved jeg du godt... Du vil have mig til at afsløre hemmeligheden af det, eller? Nå, men jeg kan bare, altså... Det er jo lidt ligesom, hvis du kender resultatet i en finalkamp og sådan noget. Man har bare ja, råbt til det derude og sådan ja. noget der. Fordi man ved, okay, hvis jeg siger det, så er alle på en side og sådan noget mm. der. Er det, ikke, er det ikke svært at holde det til sig? Men må jeg lige sige noget der? Ja. ja. Øh, altså, jeg ved ikke noget, som offentligheden ikke ved. Okay. Lige den ting. Normalt er det sådan, at i straffesager. der vil der være nogle oplysninger, som jeg ikke må give videre på grund af tavshedspligt og fortrolighed, og det kan være lukkede døre osv., mm. så det sætter nogle begrænsninger. Men lige præcis i samsamsagen, hvor vi har anlagt en sag mod FE og PET osv., og altså, der, der er alt, hvad der øh, kan komme frem, det er kommet frem. Mm. Så jeg sidder ikke inde med en eller anden... Øh, Øh, oplysning, som jeg ikke kan dele med andre, faktisk. Så det eneste, jeg ved, det er bare, at jeg, altså jeg, jeg kender hele sagen, mm. øh, hvor andre, de måske har hørt et eller andet, og så har han fået 10.000 kroner i fængslet, eller den anden har hørt noget med ja. møder, den tidligere advokat har holdt møder, osv. Så så, men, men de kender måske ikke helt øh, dybden af historien. Ja. Ikke, og helt, og det, det gør jeg. Øh, ja. Det er den eneste forskel. Har du, har du nogensinde tænkt over... Eller er der noget, du reflekterer over? Er nogen sager, du ikke vil tage? Er der nogen, der har nogle princip, principielle, nogle, hvad ved jeg, du tænker, sådan type sager, er det ikke noget, jeg gider at forsvare, for eksempel? Sager, som jeg ikke tager i altså, straffesager, ja, det, det, er der. Altså, jeg tager ikke øh, sager om pædofili. Okay. Det, dem tager jeg ikke. Okay. Ja, forstår jeg godt. Ja. Hvem øh, i forhold til... Der, der, kunne måske være nogle sager, hvor at, men personen har gjort noget, som ulovligt, Hmm. Hvordan er der så dit forhold til det, at du måske har en forståelse af at det her lovligt, men du, men du skal repræsentere den her person? Hvordan, hvordan er det mindset med det, når du går ind til det? Det der er problemet, det er, at folk de tænker, at advokaten må vide, om vedkommende er skyldig eller ej. Ja. Ikke? Og, det, og det ved vi sjældent i virkeligheden. Okay. Fordi øh, vi, jeg, jeg går ikke ind og spørger, jamen var du virkelig skyldig, eller gjorde du det? Ja. Så det, det, det er meget uvedkommende. Fordi hvad, hvad skal jeg bruge den oplysning til? Okay. Hvis han i øvrigt siger, at, øh, at han øh, vil forsvares på en måde, at han, ikke, at han, vil, han vil gerne frivillig for det her. Mm. Øh, og øh, for eksempel så kan der være nogle oplysninger, jeg, jeg kommer fra retten i dag. Mm. Ikke? hvor det er en dørmand, to dørmænd, der mm. er tiltalt for at have, øh, have slået en gæst. Og den her gæst, der er video af det, den her gæst, han siger, at han bliver slæbt med ud øh, uden for øh, diskoteket, hvor han så bliver kastet på jorden, eller han bliver lagt ned, og så kommer han til at ligge ned. Og øh, de skader, han har på sit knæ, skyldes, at øh, at han er blevet slæbt øh, via asfalten. Mm. Og der er video, hvor man kan se, at det ikke er tilfældet. Og det bliver han forvist at sige, hvor er det, det sker? Nå, okay. Så siger han, så må det være ovenpå. Så er det på gulvet. Og så kigger vi på, hvad hedder det, inden, på, inden fra diskoteket. Der er heller ikke noget med, hvor han er blevet slæbt. Så siger han så, ja, altså, de kastede mig ned på jorden, lige udenfor, og der er video. Så viser vi den, hvor det er det henne? Hvor er det sket mm. henne? Men nå, okay, det er ikke sket alligevel. Så det er bare for at sige, at mange sager bliver afgjort på hukommelse. Ja. Og folks hukommelse er rigtig, rigtig, rigtig skidt. Okay. Men tænker at uh, når, han, når nogen siger noget, så må det være sådan. For ja. Fordi hvorfor skulle han lyve? Og lad mig sige det sådan, jeg har via mit arbejde lært, at jeg, altså jeg stoler stort set ikke på, hvad folk de siger. Ja. Jeg, har, jeg har hørt sådan noget der med, at der kan være fire forskellige vidner, og de siger fire forskellige ting. Det var korrekt, Fu, vil du sige. Fuldstændig. Ja. De siger fire forskellige ting. Og ikke nok med det, altså folk, der virker ekstremt troværdige. Et andet eksempel, det er en... en kvinde på, jeg vil skyde ind til at være omkring 55-60, uvildte vidne, i toget, der min klient øh, gør et eller andet ved en kvinde, øh, giver hende en lussing, og så skynder hun sig og sætter sig ved siden af den her kvinde, så kvinden beskytter hende på en eller anden måde, ikke? og så kommer min klient, og du ved, skælder hende ud og sådan noget, men slår hende ikke, gør ikke noget. Og der siger hende der, hun siger, jamen, øh, at min klient havde sparket hende i hovedet. Okay. Og hun er totalt troværdig. Altså, det er sådan, det, hvis der ikke havde været video Så, så er alle troet på hende mm. Og så bliver hun så forvist videoen Og så siger hun prøv, prøv lige at vise hvor det er øh, Det sker Vi har hele videoen fra start til slut Vi kan jo se det Fordi det er i mm. Og så siger hun Jamen er det, er det fra den dag Så siger hun Jamen er det ikke dig Jo det er dig Er det ikke hende pin? Jo det er hende pin jamen, øh, så siger hun, hvor er det der spark Så siger jeg, det er mig, der spørger dig, hvor er det spark hen? Så siger jeg, jeg kan ikke se noget spark. Hun, men hvorfor siger du så, at der er en, der er blevet sparket? Yeah. Jamen, der var en hvid sko. Jeg er 100% sikker på, at jeg så en hvid sko. Det er de der hvide sko, det, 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 glemmer jeg ikke, siger hun. Så siger hun, der er ikke, ja, han har hvide sko på, men han har ikke sparket. Mm. Så siger hun, det forstår jeg ikke. Så siger hun, er der noget, der er klippet væk? <laughs> og det er jo politiet, der har sikret det, så der er ikke noget, der er klippet, og det hele passer og sådan noget. Men blot for at sige, at, altså, tænk på, at man ikke er blevet sparket i hovedet. Ikke? Altså mm. gå fra, at man skiller ud, til at man er blevet sparket i hovedet. Der er rigtig, rigtig lang afstand. Det der, det er ikke strafbart, men at sparke, det er strafbart. Det kan koste mange måneders fængsel. Ikke? Okay. Okay. Og sådan er der rigtig meget. Det oplever vi hele tiden, hver gang der er video. Så det der med at tro på folk, og, og så tænke, okay, fordi de siger det, så må det være sådan. Ja, ja. Sådan er det bare ikke. Okay. Så, så derfor har vi ikke nogen idé om, hvordan tingene forholder sig ofte. Kan du huske en af dine første sager, hvor du tænkte, den band jeg skulle, den var jeg stolt over. Kan du huske det? Er det noget, du tænker sådan, det var en af mine, det var en win? Ja, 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 det er der. Det er der. Okay. Helt sikkert. Helt sikkert. Altså både store og små sager, yeah. ikke? Ja. Altså jeg, jeg, kommer faktisk fra... <laughs> altså jeg kan ikke lige huske, <laughs> hvilken sag der skulle være, yeah. Men, yeah. men, i dag, der kommer fra Københavns Byret. Yeah. Det var så altså sag uh, nummer to. Jeg havde to sager i dag, formiddag og eftermiddag. Den sag nummer to, det var noget med pengefalsneri. Okay. Fra, hvor min klient giver nogle penge til en anden en. Øh, fordi han skylder vedkommende nogle, øh, nogle penge. Og så viser det sig, at det er falske penge, han har givet. Okay. Og den her pige, <laughs> stakkes, stakkes pige, hun tager i banken for at veksle pengene. Men så viser det sig, at det er falske penge. Ja. Det ved hun jo ikke. Og min klient havde ikke lige regnet med, at hun ville tage i banken for at veksle pengene. Selvfølgelig. Og så er spørgsmålet, har han så været med til at bringe øh, penge ud på markedet? Altså mm. falske penge ud i markedet? Mm. Øh, og han siger, det, jeg vidste ikke, det, at det var det, hun ville, fordi jeg havde bare du ved, givet det, fordi jeg tænkte, du ved, det var bare narestreger, drengestreger, hvis man, eller hvad man skal kalde det. Ja. Yeah. Øhm, men, og det var sådan en, hvor jeg tænkte, den kunne han faktisk godt gå hen og blive dømt for. Fordi, hvad havde du regnet med? Altså, når du giver folk falske penge, og du skylder folk penge, har du så ikke regnet med, at de vil gå ud og veksle eller bruge penge mm. og så videre, ikke? Men der var heldigvis to dommer, som sagde, at som ville frifinde, og en, der ville dømme. Okay. Og fordi det er den to, der afgør, så bliver han så... så kan det, okay. var, det, var det fake euros, eller hvad var det for Det var dollars. Det var dollars, så. <laughs> <Ja. laughs> så nogle gange, så kan det godt være sådan nogle små ting, der kan afgøre det. Ja, ja. I er, okay. I er Hvorfor, Nogle gange, jeg ser også, at der kan være meget forskel på byrettens afgørelse altså for til landsretten, for eksempel. Ja. Hvorfor tror du, at der kan være sådan et stort skil mellem... De det er et godt spørgsmål. Det er et godt spørgsmål. Altså, øh, man kan sige, at mennesker, det er jo mennesker, der dømmer. Ikke? Og du, du kan ikke, du kan have en holdning, jeg kan have en anden holdning. Og øh, den ene kan mene. Fordi der er ikke nogen regler for, hvor, hvornår man skal dømmes, og hvornår man skal frifindes. Mm. Det er op til den enkelte dommer. Man siger, at bevisbedømmelsen er fri. Den ene dommer kan mene, at det der, de beviser, der er her, eller de indiser, mm. den kæde af det er nok som et bevis til, at man er skyldig. Den anden dommer vil sige, at det er ikke tilstrækkeligt. Okay eller den forklaringsmodel, kan godt passe i forhold til øh, den tiltagelseskram øh, i, i forhold til, hvordan det ser ud. Nogle mm. gange kan tingene se ud på en bestemt måde, men når man så forklarer, hvordan, øh, så ser det helt anderledes ud. Mm. Så det kan også blive en virkelighed. Ikke? Okay. Ja. Så der er, mange, der er mange, der tror, at jura, det er bare sådan, det er facts, det er på den her måde, ja, ja. men det kan også godt, du ved, fortolkes og, ja, og udvides og de her ting i forhold til... Ja, helt klart, altså nogle gange så kan man se en handling ikke? på video eksempelvis ja. når der noget sker øh, så spørgsmål. jeg havde en sag i forbindelse det var et eksempel øh, i forbindelse med øh, fieldskyderiet ja. du ved alle politibetjentene de bliver dirigeret ud til fields og centrale steder I, i, i København og, øh, og der er så en politibetjent altså man, man ved jo bare at den her Person har skudt og dræbt og både såret og dræbt og, så, og man ved ikke, hvor mange involverede der er. Man mm. tænker, det er måske ikke kun er en, men det kan være rigtig mange, der er blevet involveret i det her. Så altså, politibetjentene, de ved jo ikke, hvem der er hvem i den her situation. Og de aner ikke noget som helst. Du ved, der er bare politi over det hele, og de tager det ikke rigtig seriøst, og de tænker, hvad sker der og sådan noget? Og så er der en politibetjent, som kigger på de her to personer, der har sin pistol frem med maskingevær frem og wow. siger, stop, stop og sådan noget. Og det tænker roligt nu, altså hvad, hvad er der galt? Øh, og så går de, bliver de ved med at gå, og så siger ham her politibetjenten i retten, "Vil du hvad, jeg var lige ved at skyde. Jeg skulle, jeg skulle lige til at skyde, siger han. Okay, wow. Fordi jeg tænkte, at de har noget med det, at gøre. Den forreste kommer imod mig, siger han. Den næste, øh, han har, øh, hans hånd er oppe på en måde, så, så jeg, bliver, jeg, tænker, at er han i gang med et eller andet. Mm. Og så bliver det så tiltalt for trusler øh, mod politibetjentene, fordi de går imod, og, mm. og han tror, at de laver en et eller andet håndtegn eller et eller andet med ja, en stål ja. og så videre. Det er den opfattelse, han får. Men sandheden er bare, at, at manden, han er jo, altså, det er jo traumatisk, fordi han ved jo ikke, om de er med og lige pludselig skal begynde at skyde Ja. Ham. Okay. ja. Men det ender med, at de bliver frifundet. Men blot for at sige, hans virkelighed er en, fordi mm. han ved ikke, hvem der er med i det her. Ja. Han ved ikke, om der kommer et angreb på mig lige om lidt. Er jeg levende eller død? Skal jeg skyde for at overleve, eller skal jeg mm. undlade, fordi det er risikabelt at dræbe nogen, som ikke har noget med noget at gøre? Og så heldigvis, så stopper de der øh, okay. og, og går en anden vej. Og så siger han, det er det, der gjorde, at jeg undlod at skyde. Men, men de troede mig, jeg følte mig troet. Mm. Øh, og de siger, jamen jeg ved, vi ved jo ikke noget. Ja, ja, ja. Altså, Vi er lige kommet ud. Vi, vi kan bare se dig. Vi tænker du ved, vi siger, vi skal den vej. Nå, det, det var det, der var ved det. Den ene siger, at han, han, siger, han peger den vej. Altså jeg skal forbi for at komme hjem. Og det er det, han måske misforstår i forhold til, at jeg laver en eller anden tegn. Mm. Så, så virkeligheden kan være forskellig. Ja. ja, da vi skulle lave lidt research på det også, noget der, så var vi selvfølgelig inde på den hjemmeside, og så kiggede vi på nogle af de tidligere sager, som du har haft at gøre med. Mm. Du har jo haft rigtig mange uh, sager jo. Men uh, en af dem, som skiller sig ud, det er den med Danmarks største kokainfund. Mm. Altså, mm. det er jo for mig uh, at høre, så det er jo helt vildt at høre, at uh, der var syv mænd, der var tiltalt for, at, uh, for at uh, ja, de smuglede 360 uh, 310 kilo kokain jeg ind var, til Danmark. Det du sigtet for, ikke? Ja, det var de tiltalt for. Det var, var de tiltalt for. Ja. Altså, først og fremmest, når du får sådan en sag på bordet og sådan noget mm. der, ved du sådan der med sikkerhed, den her kan jeg vinde, eller... Altså, hvad, hvad, hvad gik der igennem dit hoved, da du fik den her sag på bordet? Ja, det, det, det var en lidt speciel sag, fordi det var ikke danskere, folk okay. der boede her. Det var faktisk uh, en gruppe fra Holland og en gruppe fra Belgien, og jeg havde en fra den belgiske gruppe, okay. som var kørt til Danmark, fordi de, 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 den her container, de her 310 kilo, der lå i en container, i stedet for at komme til Holland, så havnede den i uh, i Ja, yeah. så, så det var en fejl, og det finder man så ud af, fordi man kan gå ind på Track and Trace øh, og finde ud af, at den er i Danmark. Okay, så, så den skulle de... rigtig til Holland eller det skulle <laughs> <Ja>. <laughs> Så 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 den ene gruppe kører fra Belgien, den anden kø, gruppe kører fra Holland og så mødes man så i Danmark. Og øh, man installerer sig først, først anden i Esbjerg og der går man på et hotel og laver Track and Trace. Og fordi man laver det, så kan man se hvor hvilke IP-numre. Og der går man ind på IP-nummeret. Det er et hotel i Esbjerg. Og der får man så videoovervågning, og videoovervågning viser de her personer, og de er så indluceret sig på et hotel, så man får også gæstelisten, og så bygger man sagen op. Og så kører de så dagen efter til Frederikse, fordi øh, containeren kører fra Frederikse, eller sejler fra Frederikse til øh, fra Esbjerg til Frederikse, og der, der installerer man sig, installerer man sig igen på et hotel, og igen laver man track and trace ja. for at søge den her. Og så kan man se omkring den container, så er der de her biler, som de er kommet i, de kører rundt i området. For, men, men de kører rundt, og så kører de så tilbage. Og så er spørgsmålet, har de noget med kokain i den container? Fordi det er jo positivt, at det lige bliver fundet i den container, hvor uh -huh. de laver track and trace. Øh, så, så der er jo meget, der tyder på, at de har noget med den container, eller den øh, kokain at gøre. Men det der er bare ved det, det er, at, øh, at de bliver frifundet på jura, fordi man siger, øh, det kræver, at man øh, er gået over til, altså der er forskellige stadier i, i forsøgshandlinger, og øh, øh, i og med, at de ikke gør andet, de prøver ikke at hoppe over hegnet for at komme ind til den, eller de gør ikke noget aktivt for at komme over til den, andet mm. end track and trace, så siger de, at det her, det er bare en del af undersøgelsesfasen. Og derfor kan vi ikke med sikkerhed vide, om de har noget med med den kokain at gøre. Det kan godt være, at de vil have fat i det, mm. men rent juridisk, så, så det var egentlig det, det kørte på. Okay. Æ, altså, det, så, så, det der, det var ren jura, ikke? Okay. Hvad med det her med, der er mange sådan, der kan blive fældet for som en indicier ja. Er ikke det, man kalder det? Jo, jo. H hvad, er din holdning til det? Er det noget, du... Kan du ikke lige forklare, hvad det er først? Ja, I, hvad er en indicia? Det er jo ikke måske alle, der ved det. Ja, altså bevis, det er for eksempel... Altså, man skiller mellem... Egentlig øh, bevis og indicia Bevis det er, for eksempel nu, vi er optaget, ikke? Ja. Vi er optaget, jeg giver dig et knytnævslag. <laughs> det håber jeg ikke. <laughs> så, så, længe du opfører dig <laughs> men, men, det vil jo være et bevis, fordi der kan man se, hvad jeg gør. Ikke? Ja. Uh, så der er ikke så meget at rafle om. En det er, at, uh, det er en mistanke. Det er en mistanke om, at, uh, du har uh, gjort, at det er dig, der har gjort dem. For eksempel, bare for at give et eksempel, som er det til at forstå. Uh, jeg havde for eksempel uh, en klient, som uh, blev fældet uh, på grund af, at uh, hans uh, hvad hedder det, øh, teleoplysning, altså en telefon går mm. på en mast i nærheden. Så det er i hvert fald en indikation, men det er jo selvfølgelig ikke nok. Og så bliver der så fundet DNA øh, fra en ting, som viser, at det er en til en million. Det er jo heller ikke 100% bevis, men det er jo også noget, som peger i din retning. Øh, og der var et vidne, der forklarede, at, øh, at han så sådan og sådan ud. Øh, det er jo ikke fordi, at man kan sige, at det er ham, men beskrivelsen... Altså beskrivelsen passede, mm. yeah. det var ikke fordi man sagde, at det kunne umuligt være ham. Yeah, yeah. Så beskrivelsen kunne godt passe, det kunne også være, at det ikke var ham. Øh, og, og så var der en, en så, så man kan sige, hvis der er flere ting, som peger i en bestemt retning, mm. så siger retten på et eller andet tidspunkt, de her indicier, de udgør en kæde af bevis. Yeah. Forstået på den måde, altså hvor mange får syv rigtige i lotto? Det er jo meget mennesker. Ja. Og hvis der er, så er det én, og det er klart, at hvis der er seks eller syv rigtige, som passer på dig, ja. og, og, og tingene ligesom peger i din retning, så, så, så man sige, okay, hvor mange i Danmark, vi skal heller ikke være naiv, ja, ja. Altså, fordi ellers skal du ikke få nogen dømt, uh, hvor mange i Danmark vil lige have seks, syv rigtige, det vil næsten kun være dig. Mm. Fordi så kommer man hjem og renser her, og det tøj, som gerningsmanden har på på videoen, det har du også. Mm. Men du er ikke den eneste, der har det. Ja, ja. Men, men ja. stadig, du har det, beskrivelsen passer på dig, det er DNA, det er en teleoplysning, fordi du siger, jamen jeg bor i området. Ja, ja, du bor i området, men, men problemet er, at der er bare rigtig meget, der ja, ja. Så en så ting vil ikke være nok, fordi du bor i området. Og DNA kan ikke stå alene. Men, beskrivelsen men, af personen, der ja. er måske 300.000, der har den beskrivelse. Men jeg synes du, det er problematisk, at måske nogle gange, nogen kan få nogle kæmpe kæmpe høj domme på noget, hvor der ikke er... At, nu synes godt, det kan bruges som bevis, selvfølgelig, at det er meget sandsynligt, men at der er ikke et 100% bevis på. For man ser nogle gange i sådan noget, hvad for hvad jeg læser, hvad jeg forstår, nu må du rette mig, hvis jeg er forkert, i sådan nogle narkosager for eksempel. Ja. Er der mange, der bliver dømt på sådan en indiger, fordi det virker til, at det ja, er, du har solgt de her ting, eller du har, mm. men vi har aldrig fanget dig med noget. Mm. Eller hvad, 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 er din ja, til det? Jeg, jeg, synes, på visse punkter er det meget problematisk. Ja. Altså, øh, men på andre punkter, så vil man sige, altså når du har 6-7 rigtigt, så begynder man også at tænke, okay, det er der jo ikke, i Danmark kan du ikke lade sig gøre, at så mm. mange vil have, øh, det, det er der, hvor det problem synes jeg, det, er, det gør, at det, det, der bliver man meget, meget, meget ofte dømt. Det er, hvis man er hvidbud, som de kalder sig, altså folk, der sælger kokain på gaden, yeah. eller, eller i bil kører rundt og, og afleverer, så bliver de taget med 10-15 poser, øh, og, og, og så har de så 5.000 kroner på sig. Så siger de, at de 5.000 kroner stammer fra salg. Mm. Er, det, er det bevis altså, er det bevis for, at der er jo ikke nogen, der har set dig sælge. Yeah. Mm. Men, men der, der siger man helt automatisk. Selvom pengene kan stamme andre steder fra, der siger man, det er så usandsynligt, at så laver vi en omregning og siger, hvis det er 5.000, og grammet koster 500 kroner, så er det så 10 gram, du har solgt. Så det er jo ikke noget bevis, fordi der er jo ikke nogen, der har set dig sælge. Mm. Det er bare penge, du har på dig. Mm. Hvor kommer de fra? Du, du, har ikke, du arbejder ikke. Der er ikke nogen fornuftig grund til, at du går rundt med 5.000 kroner på dig, og i øvrigt sælger du. Så derfor så må du automatisk have det er jo din indicje mm. og det synes jeg er ret problematisk altså. Men, men sådan nu, nu er der også bare noget man hører du her der, at nu ved jeg ikke om det er noget du er sådan 100 styr på men som politiet sager mange gange at øh, hvorfor de ja for, for ramt på de rigtige personer det er på grund af at de har mange informanter er der en, en, tror du der er en sandhed i det at det er meget meget med til at løse politiets arbejde? Mm, yeah. okay. Ja okay. Ja helt sikkert okay det er det er mm. min fornemmelse. Jamen, øh, jeg tænker, Daniel, at vi bliver nødt til at rykke videre til øh, den første leg i hvert fald. Er du klar på det, Bill? Yes. Nu er det meget serious, nu skal vi lige øh, blive lidt loose i det. <laughs> vi, har en, øh, vi har en leg, Det hedder lovligt eller ulovligt. Okay. Ja, ja. Så der skal du fortælle os bare med dit førstehåndsindtryk, øh, om det er lovligt eller ulovligt at øh, gøre de her ting. Ja. Øh, skal jeg bare om, sige ja eller nej? Eller no? Du skal bare sige, om det er lovligt eller ulovligt. Okay, og ikke begrundet. Nej, det behøver du ikke. Det skal bare gå hurtigt. Okay, okay. Okay. Er det ulovligt at kaste en snibbold efter en person? Ja, nej. <laughs> okay. Er det lovligt at tro folk på sociale medier? Nej, det er ikke lovligt. Det er ikke lovligt? Nej, nej. Okay. Er det lovligt at bande af politiet? Øh, det, ja, nej. Fordi det kommer an på, hvad du siger i okay, virkeligheden. okay. Det kan være ulovligt. Okay. Er det lovligt at sjæle fra sin mors pung? Ja, det er ulovligt. Det er det lovligt? Ja, ja, det er ulovligt. Mener ja, ja, du det? Ja, ja, ja. Okay, så har ja. jeg et... Det er for eksempel uh... brugstyveri. Det, det sker jo meget ofte, at, at, at børnene tager øh, nøglen til bilen og kører. Det er, jo, det er jo teori af en bil. Okay. Så det kalder man brugstyveri. Det, det er der nogle folk, der kan blive dømt for. Okay. Så har jeg et spørgsmål, som uh, hænger lidt sammen med det første, jeg lige spurgte dig om. Er det så ulovligt, hvis øh, dine forældre tager sjæl og dine øh, e-penge? Det må det være. det må det være. Jeg har ikke set et eksempel, men, øh, men hvis man øh, sætter det på spidsen, ja. og man er uvenner og fjendtlig over for hinanden, så er det, ulo så er det ulovligt at, at tage fra hinanden. Okay, så bare lige til det, det første spørgsmål. Hvis jeg står der en vinterdag her på Ammer og sætter en fremme gud og kaster en snibbold på ham, så, så vil du så, sige, at det er ulovligt? Det kan da godt være, ja. Mener du det? Ja, ja, ja. ja, ja. Okay. Altså at kaste vand i hovedet på folk, det er jo vold. Ja, ja. Ikke? Eller spytte i ansigtet på folk, det er vold. Så hvis du står der og kylder snibbold i hovedet på folk, så kan det også være vold. Okay. Det kan det sagtens være. Ja. Jeg har også set, du har udtalt du det her med, at øh, det var noget med, at, at is, grund til kriminalitetsraten var lidt høj, eller for høj i Danmark, mener mindre nogen, at det var på grund af islam, og du udtalte, at der var noget vås. Mm. Kan du, du sætte ord på det? Hvad, hvad, ja, hvad er det mere omkring det, og hvorfor det var på tale? Ja, det er fordi, der var en eller anden, der udtalte det rigtigt. Så noget med, at islam medførte højere kriminalitetsret. Mm. Ikke? Altså, det, svarer, <laughs> det svarer lidt til at sige, at rødhåret de er mere kriminelle, og det er deres røde hår, der har gjort, at, at kriminalitetsretten er, er, er højere. Det de er jo vogs i den forstand, at det, altså, hvad har religion, eller politik, eller etnicitet, mm. eller eller køn, eller hvad det end måtte være. Hvad skulle det have betydning i forhold til, til kriminalitet? Under, og så også vi meget meget på det, at det var det sociale forhold, der spillede ind. Ja, ja, lige, lige til underklasse måske, eller? Det er klart, at hvis du er en del af underklassen, så er risikoen øh, for, at du begår kriminalitet større. Men nu har vi også set den sorte svane, jo, ja, ja. som har kørt... Øh, ja. Hvor, hvor, ja, det, er det er faktisk det er meget hvor, sjovt, du nævner det, jeg skulle lige til at stille et spørgsmål til det. er Hvor overklassen ser ud til også at øh, lave nogle ting, ikke? Erbil vi bliver nødt til at spørge dig. En ting, som har været på hjernen af alle hjemme i Danmark, jo, ikke? Mm. Det har jo været den her serie, Den Sorte Svane. Har du set den først og fremmest? Det har jeg. Du har set den? Det har jeg, Lad mig spørge så. Hvad, hvad har dit indtryk været af den? Og, altså, eksisterer det i Danmark, eller er det noget, de har sådan fremprovokeret? Eller hvad, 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 hvad siger man? Øhm, altså jeg, jeg tror, jeg, jeg var lige så forfærdet og farvet øh, over at se det, øh, som vi så, ikke. Øh, i hvert fald øh, i forhold til, hvordan advokaterne blev fremstillet og, og de ting, som det umiddelbart så ud til, at øh, de var en del af. Og, øh, og, og, og det er selvfølgelig øh, chokerende, når man ser det øh, råt for usødet, øh, på, øh, sådan bag, bag, hvad hedder det, bag kulisserne og øh, men på den anden side, som forsvarsadvokat, så er jeg jo vant til at se samfundets skyggesider, og jeg ser rigtig, rigtig mange forskellige ting også. Folk, øh, som er velfungerende og som øh, går rundt i habiter og så videre. Altså, der findes også øh, folk, som, øh, som er øh, banditter i habiter. Og, ja. øh, så man kan sige på den måde, er det noget, der er sådan overrasker sådan totalt. Nej, altså der er brødne kar i i i, i samfundets øh, i alle samfundets afkrog, og i alle brancher, i alle faggrupper osv. så videre. det ændrer ikke ved at jeg mener at den danske advokatbranche generelt set er hederlig og det er ordentlige og veluddannede advokater vi har i Danmark men så, så det at forestille sig at advokater Øh, eller andre faggrupper ikke indgår i et eller andet samspil med øh, personer, der har kriminelle tilbøjeligheder. jeg tror det, det er også, det folk har været mere overrasket over, der er den her forbindelse med mm. kriminelle miljø til eliten, eller overklasse, ja, ja. hvad man nu kalder det. Over Danmark og ja, under Danmark, lige som præcis, de kalder det. Ja, ja, Der er den her tætte ja. connection, fordi normalt ja, tænker at folk, at separeret. Ikke? Og det tror jeg også, det er. Altså på et helt overordnet niveau er det, er det også meget separeret. Ikke? Ja. Og, men, men, men ja, er det noget, der forekommer? Ja, det forekommer. Er det noget, der overrasker mig? Nej, det er det ikke. Okay. I bund og grund. altså det, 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 jeg tror, altså tendensen til at sådan noget det forekommer i Danmark øh, er meget, meget mindre end det er i alle mulige andre lande. Men, tror du det? jeg ja, jeg tror tendensen okay. er, er er klart mindre men, men hvis du spørger mig om øh, der ikke kan være nogen fra altså fra det politiske etablissement øh, blandt advokater, blandt revisorer, blandt højtuddannede øh, og i, i hver faggruppe, der kan du finde øh, brødne kar. altså mm. brødne æbler som man siger, <laughs> ikke? Altså, det, det, det skal du nok kunne finde. Så, så man skal ikke altså, så, så der er ikke nogen grund til at spille heldig og sige, sige det her, det, uh, det ja. du er uheld, det er det. Du bliver ikke overrasket den? Det var ikke, ja, til dels vil jeg sige, at okay. altså, selvfølgelig, det jo, altså, se det på den måde, øh, det, det, er selvfølgelig... Øh, voldsomt, ikke? det, er voldsomt at ja. se, helt sikkert, det er voldsomt ja. at se. Men igen, jeg har set så meget som forsvarsadvokat, fordi vi ser jo alt det her. Altså, ja. vi ser jo kvæg de sagsagte, vi får, og aflytninger, rumaflytninger, telefonaflytninger, alt det, som politiet efterforsker og bringer til tors, altså alt det bagom, det er jo noget, vi ser. Mm. Og øh, så derfor så ser man så meget, så altså, der er ikke noget, der kommer bag på mig. Men Erbil, hvad det, har du så også oplevet øh, nogle af de ting, som man har set i hvad hedder det, dokumentaren? For eksempel, at der er nogen, der har prøvet præster til at øh, jeg gør noget som værende deres advokat eller et eller andet? Aldrig. aldrig. Nej. Nej, nej, jeg har aldrig oplevet. Det kan godt være, at der er nogen, der har spurgt om et eller andet, om en eller anden tjeneste, eller bedt mig om at gøre et eller andet. Men, men altså, lige så snart du siger fra og siger, prøv at det kan, altså, det ved du også godt, du står jeg ved ikke kan. Det. Ja, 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 ja. Så, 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 længe man står ved det og siger, hvad, vi, altså, hvis du gerne vil have, at jeg skal sidde her ved siden af dig, øh, og, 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 du jeg så ikke kan være din advokat, jamen, altså, jeg tager dig op fra ned og laver lidt sjov med det, og så videre. Så, nej, nej, det skal du ikke gøre, selvfølgelig skal ja. du ikke gøre det. Og så, du ved, så lukker de af med det samme, ikke? Ja. Så, så det er også klart, hvor meget du viser, at du er villig til at gå. Mm. Mm. Så giver du folk øh, så, en, en lille finger. ja, så altså, ja. giver du folk en lille finger, så skal de nok tage hele armen. Eller du, du skal nok, hvis, du, hvis, hvis, du ligesom siger A, så bliver du også nødt til at sige B. Mm. Og ja. det er der, dit problem ligger. Så, så du, skal, du skal ikke sige A, ja, ja, ja. for at undgå at sige B. Ikke? Og så er, du, så er du fanget i det. Fordi at, hvad hedder det, der var et øjeblik i dokumentaren, som jeg også lå rigtig meget mærke til, med den kvindelige advokat. Mm. Øh, hvad hedder det, hvor det virker mere som om, at hun ikke havde lyst, men havde meget svært ved at sige fra. Mm -hmm. Så det betyder vel også, at man som advokat skal have ja. en stærk personlighed for at være i den her branche, eller er, er, Jeg er helt sikker. på den. Ja, ja, jamen, det skal du. altså Du skal have et høj, højt moralsk kompas, og du skal også evne at og sige fra. Og, og så. Altså, øhm, altså der kan være to ting i det. Ikke? Det ene det er, at du lader indrullere i, i. i i den tankegang, og så lige pludselig, fordi du tænker, jamen jeg hjælper jo folk, men lige pludselig så er det ikke en hjælp, så er du en del af en, en kriminel virkelighed, øh, og, og i sidste ende, så står du der på bare bund altså, Det er sgu vildt nok faktisk, du ved, man kan måske hurtigt eller, hvis man ikke er opmærksom så kan man måske ind i noget det, det kan du meget, meget hurtigt, og, og. og nogle gange kan du også være ubevidst altså hvis du er helt ubevidst gør jeg et eller andet, så, så lige pludselig, så, så siger det haps, mm. og så, altså jeg skal ikke forholde mig til at dømme nogen i den dokumentar på nogen måder, men, men du har fuldstændig ret i, at øh, altså, hvis en klient får lov til at bruge din klientkonto i forhold til ja. at overføre, slå frem og tilbage og så videre, hvis det, hvis det er rigtigt, øh, så er det klart, at så er du ligesom, <laughs> så er du fanget i det spænd, så er det svært at sige, nej, du, fordi du har jo min penge, du har min penge, når jeg siger, at du skal overføre mine penge, øh, til den her konto, så skal du jo gøre det. Mm. Så der er der ikke noget, der hedder, du ikke kan, du ikke kan du har, det er dig, der har mine penge, og du har gjort det tidligere, så skal du også gøre det nu. Men, men noget, jeg ikke fatter, ikke? Mm. Du, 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 du du, skal du ikke så svare på det. Men hvad har hvad hun får ud af det, den her, den her advokaten her? Jeg forstår ikke, hvad jeg, altså i sidste ende, det var bare været fuld hovedpine for en jo <laughs> Giver det Det giver er, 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 er rigtig god altså, mening. Ja. Hvis du har en person, der er farlig over for dig jo. Ja, men også, okay, jeg synes selvfølgelig noget, men også, og så lægger man det ud på den her måde, du ved, det ligner bare... Jeg tror bare, det er en form for forsvarsmekanisme, tror jeg. Det kan også være intimidering, altså at man føler sig intimideret i situationen, ikke? Men igen, der, altså, det ligger hos en i sidste ende. Altså, du skal være, du skal, du skal være klygtig og dygtig og, og, og hvad kan man sige, have integritet nok til at sige fra, fra starten af. Mm. Du skal slet ikke gå ind på den leg. Altså, for det første, du, altså, det er jo for, hvis det er rigtigt, jeg dømmer ikke nogen, det kan jeg ikke her, men, men en klient, der har sine midler på din klientkonto, allerede der, det, det er jo forkert. Det, det er ulovligt. Så altså, det, det, det burde være simpelt at sige, hvad, det må jeg ikke længere end ikke. Slut. Ja. Fordi så undgår du alle de her følgeproblemer. Fordi problemerne kommer af, at når du først har sagt det her, det, så, har, så du administrerer mine penge, du min penge, du er min bank, så når pengene kommer ind, så skal du også betale den regning, du skal også overføre fra A til B og C, og D. Altså, så, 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 det, så kan du ikke sige nej. Ja. Og så har de en klemme på dig. Og når du først har en klemme på en, jamen, så, hvad, så, hvad skal du gøre? Det bliver det svært at komme ud, ikke? Det, der, der, er ikke, altså du skal, du, skal, du skal opføre dig på en måde, så folk ikke har en klemme på dig. Som advokat, eller bare i det hele taget, altså i det almindelige liv. Yeah. Det er også der, hvor folk, når de har et eller andet på hinanden, ikke, så, så kan det gå galt. Har du mere til en sorts vane, for fordi ellers har Nå, et Nej, et nej, det er fint, det er fint. Hvad hedder det? Jeg kan ikke huske, om jeg spurgte dig tidligere, men mm. øh, så spørger jeg dig bare igen. Æ, Erbil, er der en sag, som du har vundet, hvor du tænkte, yes, altså det her, det var... Det var, det var mit øjeblik, eller den her er jeg rigtig glad for, at jeg har valgt. Som du husker tilbage på. Ja, det var udfaldet måske, det kan også være. Ja, der er mange. Der, mm. der, der er forholdsvis mange. Ja, der er altså, en altså, specifik? En specifik, eller det specifik noget, sag, jo. Altså, jeg havde en kæmpe sag om terrorfinansiering, ja. øh, som kørte over 60 dage i byretten og 60 dage over øh, landsretten. Terrorfinansiering? Så, Så, ja, ja det, jamen, det gik på, at øh, man havde indsamlet nogle penge til en kurdisk tv-kanal, der hed Ros TV der havde ja. sendt her fra Danmark, hvor myndighederne mente, at det var indsamling til øh, PKK, øh, den kurdiske okay. organisation, som øh, man som så betegner som terrororganisation. Og, øh, og, og der endte klienten med at blive frifundet, øh, både efter at have siddet og 60 dage i byretten, 60 dage i landsretten. Øh, så så det, altså, det var en stor sag, og det var stort, slået stort op, og der, der var internationalt. Øh, fokus på sagen, ikke bare i Danmark, men altså helt øh, internationalt. Mm. Øh, så så, så det var, altså, der følte jeg, at jeg gjorde en kæmpe øh, forskel i den sag. Det var en sag. En anden sag, det var øh, det er også en sag, der har været en del i medierne, øh, Robert Hansen, skuespilleren, øh, ja. øh, der, øh, der var et forhold, der røg ud af sagen på grund af en juridisk besvindelighed, øh, fordi den var blevet lukket i Spanien og Så, videre, ikke? så der fik vi gravet nogle ting frem, både rent faktisk, øh, men også i forhold til det rent juridiske, ret komplicerede juridiske spørgsmål, som røg ud af sagen, øh, således at den ikke kunne blive dømt for det. Så det, lige i det øjeblik, der synes jeg, det var stort mm. at, at, at vinde oh. noget på, på en, teknik, en meget, meget vanskelig teknikalitet i virkeligheden. Okay, spændende, spændende. Der har ikke været nogen af afhøringerne eller et eller andet, hvor du tænkte, åh oh shit, hvad, hvad er det, der sker her? Er jeg med en film eller et eller andet? I, i nogle sager? Ja, altså når politiet er kommet med nogle materiale eller et eller andet. Du behøver ikke specifikt ja. nævne, hvad det har okay. været, men altså har du haft en følelse af, Okay, jeg lever i en film. <laughs> ja, ja, ja. Hvad <laughs> <det. laughs> kan sige? Danske retssager minder på ingen måde om amerikanske retssager, i hvert fald på film. Nu ved jeg ikke, hvordan det foregår. i virkeligheden. Ja, det er godt, at du siger det Hvad synes du egentlig om, at der, der er sådan noget jury og sådan noget i USA? Ikke? Ja, ja. Hvis, altså, har du nogensinde tænkt over, hvis det eksisterer i Danmark, er det bedre uden det? Og sådan noget? Hvad? Hvis? Vi har jo jury. Ja. Altså, vi har jo domsmænd. hvis, det, hvis, det ikke er, den, hvis det er en, hvis øh, ja. så er der tre dommer. En juridisk dommer, og så to almindelige mennesker, som okay. vi kalder domsmænd, og som er jury i virkeligheden. Okay. Okay? Og, det er en nævningssag, hvor straffen er over fire år, og nu er det lige blevet ændret til seks år, nu skal det være over seks yeah. år, uh, så er der så nævninger, som man siger, ikke? og det er der flere af end der er domsmænd i. Uh, så, så på den måde har vi det uh, faktisk det princip okay. til, til dels. Um, så, men, men det er ikke lige så højt dramatisk, som du ja, ja. ser i amerikanske <laughs> film og sådan noget. Um, og der, der er principperne er helt anderledes. Altså i Danmark, der foregår tingene på et meget <laughs> langsomt niveau og, og mere savligt og nyttalt. Så det er ikke bare sådan noget med, at man lige har et spørgsmål, så ændrer du hele spillets gang og sagen's gang, og lige pludselig så har du frifundet en klient. Altså, sådan fungerer det ikke. Men, men selvfølgelig har det en betydning øh, med, med afhøringer og vidneforklaringer. Har er er du, hvis du skulle have en kritik af, af retssystemet, nu har du også nævnt det lidt før, måske det her med, med tolke og sådan noget. Altså, mm. hvad, hvad, hvad kunne du være? Hvad er noget, du tænker kunne forbedres, for eksempel? Ja, jeg synes, det, der kunne forbedres, det er, altså for eksempel, det er en tiltalt, ikke? Ja. Øh, inden, sagen skal afgøres i, øh, underbrud, altså før brudstyren, så nævner man vedkommendes straffetest. Mm. Hvad er en tidligere døm for? Og det er jo ikke noget, retten må lægge væk på i forhold til, om du så, hvis du tidligere dømt for vold, og nu sidder du igen i en voldsag, kunne du, kunne du så have gjort det ikke? Men rent psykologisk, det er klart. så tænker jeg i hvert fald, at det, det giver et eller andet. Dårlige vibrationer i retten, ja, ja. dårlig atmosfære, du ved. Han er, dømt to, han er dømt i 2018, 2019, 2022, og for vold tre måneder der, to måneder der, fem måneder der, og så sidder du en ny voldsag. Så det skaber en eller anden forhåndsformodning, synes jeg, ja. for at vedkommende kunne være skyldig. Det tror jeg måske psykologisk, at, at nogle dommer måske det kunne. Klar, det men omvendt, så har du ikke på samme måde, ham, ham der får rettet, hans... Strafferetest bliver ikke læst op. Eller en kvinde, der har anmeldt en mand for et eller andet eksempelvis, om vedkommende tidligere er dømt for falsk anmeldelse. Mm. Det bliver heller ikke læst op eller hvis vedkommende har øh, nogle sygdomme, det kunne være borderline eller et eller andet. Når det klienten tiltaltes, så bliver det læst op. At han er psykisk syg, at han er mentalundersøgt dit og dat og så videre. Personundersøgelse, hvordan er ved... Men kan du ikke det som forsvarsadvokat? Ik ikke, mod, på modparten. Det må du ikke ikke? På, nej, det er ulovligt. Okay. Der er en bestemmelse i retsplanloven, som siger, at det må man ikke, når det er forrettet. Og så tænker jeg, altså nogle gange, så kan man godt have en fornemmelse af, at øh, altså, nogle personer, Måske øh, kan have en tendens til at melde nogen på grund af øh, forskellige forhold. Altså, øh, der kan være et motiv, et bestemt motiv. Mm. Øh, og det ser vi jo for øh, eksempel med, med, med nogen med borderline, eksempelvis. Eller nogen med et økonomisk motiv, eller et eller andet. Eller, eller folk, der kan være psykisk syge, eksempelvis. Altså, alt det kommer ikke frem i retten, mm. når det gælder den forrettede. Så hvorfor skal vi have, at al deres dårligdom frem, den tiltaltes, men ikke modpartens? Altså, og det skaber en ulighed, synes jeg i forhold til bevisvurderingen. Okay, spændende, spændende. Æ, Abel, nu ved jeg, at ø, du er forsvarsadvokat, og det har været et stykke tid, og du har været rimelig succesfuld. Men ø, har du en, ø, en ambition om en dag at gå hen og blive dommer? Yeah. Ui! <laughs> <laughs> Hvad synes du om det? <laughs> dommer? Ja. Æ, nej. Hvorfor? Nej. Nej, nej, altså jeg kan sige, at... Øhm jeg tror, man skal være meget tålmodig som dommer. Okay. Uh, fordi en dommer er jo neutral. Ja. En dommer er en, der sidder og lytter til både den her side og den her side, og lytter til beviserne og så osv. Uh, på tålmodig vis, og skal fordele sol og vind uh, i, i godserne lige. I hvert fald skal man have en følelse af, at det er en retfærdig uh, rettergang, man er ja, ja. en del af. Uh, så i sidste ende kan vedkommende blive dømt og så videre frifundet, men, men, men i hvert fald så skal man kunne lytte og så skrive en dom på grundlag af den, de beviser, der er. Og der tror jeg bare mere, jeg er... Jeg, jeg, jeg er tålmodig, jeg vil Jeg er tålmodig, men jeg er ikke mere tålmodig, end at jeg vil gerne argumentere. Okay. Altså det, jeg vil gerne ligesom kæmpe en kamp. Som dommer kæmper du ikke en kamp. Du lytter. Du kommer med... Det er en rigtig eller forkert afgørelse, altså alt efter hvilken side øh, du er på og så osv. Men, men du kommer med en afgørelse. Du skal sørge for, at vedkommende kommer videre i sit liv, enten på den, på den ene eller den anden måde. Mm. Hvor jeg som øh, advokat og forsvar for en klient, der, jeg, jeg, jeg er jo kamp. Jeg er jo, øh, jeg er jo kæmper ikke. Jeg er jo kriger i situationen. Og den der krig og psykologi, der ligger i taktik, strategi, hvad skal man sige, hvad skal man ikke sige, hvad skal man spørge, hvad skal man ikke spørge, hvad skal man gøre, gøre osv., hvilke bevismidler, hvornår skal man øh, ligesom prøve at få et bevis øh, ud så, af du sagen, osv. er sådan Det er det jo. Det er jo, altså, det er jo en boksekamp, okay. ikke? Altså, det er jo krig yeah. øh, på, på landet, eller på, på, i retten. altså yeah. øh, Fordi det er hele tiden krig på taktik og strategi. Og, og det tror jeg... jeg bedre egner mig til. Okay. Og så spørgsmålet, øh, er du så bedre til at kæmpe den lille mandskamp, eller kæmpe øh, anklageskamp øh, på vegne af samfundet mod en uretfærdig mm. en strafbar handling, som en person har begået? Uh, og det er jo så temperament, og det er et spørgsmål om, hvad du udspringer fra. Okay. Og hvad jeg udspringer fra, der har jeg det bedre der, hvor jeg er. Det er man <laughs> Ikke noget sort og svan, den lille mands kamp, og... men hvis du bliver dommer ja. en dag, ja. og jeg kommer ind, jeg har begået mig en lille dum ting. Du bliver lille... frifundet. Daniel, yeah. <laughs> <laughs> skal vi hoppe videre til de fem hurtige? Skal vi tage de fem hurtige? Vi <coughs> har et lille indslag, der hedder de fem hurtige. Her skal du bare svare, sandt eller falsk. Er du klar Abel? Ja. Yeah. Okay. Vi starter spillet med den vigtigste. Galatasaray. Er bedre end Fenerbahce Sandt eller falsk? Falsk Falsk? Falsk Fenerbahce? Ja ja hey! Det er lige for Mourinho, har det ikke? Som træner sig Ja ja, lige præcis Lige præcis Okay Emil har set alle sæsoner af Suits Sandt eller falsk? Falsk Hvad mener falsk? du? Kom nu med Jeg ja, har jeg set ved. det inspireret de tøjer, du ved Jeg ved det Jeg ved det Jeg, jeg har bare ikke kender det Jeg har bare ikke tid til det der Fordi hvis det, det, tager 100 år Hvordan skal jeg komme igennem den? Okay. Har du set det eneste afsnit? Uh, et eller to. <laughs> <laughs> okay. Abin. Ja. Yeah. Skotland er uh, Scotlands Skotlands nationaldyr en indgjørning, sandt eller falsk? Ja. <laughs> ja. Uh, yeah. yeah. Falsk. Falsk? Er det, fa er det sandt? Det er sandt. Er det sandt? Ja. Yeah. Er det rigtigt? Hold <laughs> op, man. Var der ikke vigtigere spørgsmål, du yeah, kunne <laughs> Det er rigtig vigtigt her. hvad er det, du okay. mand? Du får en forsvarsadvokat ind, og så er du spørger ham om. Yeah. Okay, Det wow. den er den, der er vigtig. Okay? Ja. Det ja. vi er skud. Ja. Tingbjerg fortjener ikke at være på ghetto-listen. Sandt eller falsk? Ja, sandt. Er vi enige? Ja, ja. ja, ja. Okay. til det. Vi har en til. Ja. Vi har to mere. Okay? okay? Ja. Du har mødt en klient før. Ja. du har mødt en klient før, hvor du tænkte, gav den arbejde. Ja. <laughs> <laughs> okay, vi har den her, ja, ja. den vigtigste okay? Ja. Apple er Danmarks bedste forsvarsadvokat, sandt eller falsk? Kom så! Kom så! så siger vi sandt. Hey! Sindssygt. Jamen Erbil, jeg har ikke så, så meget mere på menuen. Øhm, øh, altså dit navn, det stammer jo så fra byen Erbil, ikke? Eller hvad? Det gør det faktisk ikke. Okay. Det gør det faktisk ikke. Det var, altså, inden byen Erbil blev kendt, ja. der havde jeg mit navn. Nå, no, okay, okay. Ja, ja. Så man kan sige, Erbil, det ligger i Irak. Ja. Den kurdiske del af Irak. Og jeg er jo født i Tyrkiet. Okay. Så det er faktisk et, ja, så det, det betyder et eller andet på tyrkisk, men, men det er ikke ah, noget, der okay, stammer fra, fra byen okay. der. Ja. Det kunne være. ja. Men Har øh, ja, du sidste budskab eller et eller andet, før vi Ja, hvad sker der? Er der måske noget nyt, der kommer i fremtiden? Noget, vi burde øh, være ops på? Uh, jeg tror, man skal være ops på alt, hvad der foregår i fremtiden. Ja. Der er altid uh, muligheder derude. Der er altid uh, uh, hvad kan man sige, ting, man kan samle op. Og, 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 så så det, det gælder bare om at holde uh, sig vågen. Uh, man kan sige, at i det arbejde, jeg laver, der er hele tiden udvikling. Altså, jeg har det lidt sådan, at uh, enten er det udvikling, eller også er det afvikling. Ja. Enten udvikler man sig, eller også afvikler man sig selv. Uh, og det er i hvert fald det princip, jeg, jeg hylder. Og i forhold til uh, både med, altså, det at udvikle sig selv rent fagligt, men også i, i forhold til vores virksomhed uh, nu. Uh, vi startede jo med, med straffesager, det er også det, vi vores DNA er straffesager. Mm. Men jeg kan jo se, at uh, der, der kommer rigtig mange uh, henvendelser omkring uh, børnesager altså skilsmissebørn øh, for eksempel, altså folk der skulle der, der gerne vil have eller sammen med bopæl og så videre så, så der har vi så åbnet en ny afdeling okay. inden for det område og det, og det er det jeg mener med at uh, se sig for i forhold til de muligheder der opstår og så gribe dem uh, så godt man kan Smukt er Jeg ved i hvert fald hvis jeg nogensinde uh, står i juridiske problemer så ringer jeg til dig over Instagram og siger til dig, hey hvad så? <laughs> du er velkommen men Apple, det har været en kæmpe, kæmpe, kæmpe Blød. fornøjelse. Og tusind tak, for at du har givet din dyrebare tid til os. Vi ved, at du er en travl mand. Øhm. <laughs> det, er, det er mig, der takker. Jeg synes, I laver nogle fantastiske programmer, tusind og jeg er tak. meget bæret over at blive inviteret. der Så bæret. det er, det er mig, der siger tusind tak for invitationen. Det har været rigtig sjovt, det har været hyggeligt. Øh, ja. Og held og lykke med det hele. Tusind tak. Jo, og fandt bare, at du vi vinder ligaen. Er det rigtigt? Jeg håber ikke. <laughs> <laughs> ah, tak for det. Det godt, ikke?